Ved du, hvor Netto ligger? Netto? Ja. Ja, det ligger lige derovre. Undskyld. Ved du, hvor Netto ligger? Du bare det, Marne. Du kan ikke komme og sige. Undskyld. Vil du ikke hjælpe mig med at finde det? Ved du, hvor Netto ligger? Undskyld, ved du, hvor Netto ligger? Ved du, hvor Netto ligger? Det ligger lige. Ved du, hvor Netto ligger? Ja, det ligger lige derovre. Ved I, hvor Netto er? Ja, det ligger lige derovre. Det er den anden ende. Ja, tak skal jeg have. Undskyld. Kan du ikke lige sige, hvor Netto ligger? Ved du, hvor Netto ligger? Det ligger lige der. Undskyld. Ved du, hvor Netto ligger? Det ligger lige der. Undskyld. Ved du, hvor Netto ligger? Det der, den ligger lige derovre. Det der, den ligger lige derovre. Klar? 1, 2, 3 nu. Hej sammen. I dag der har vi lavet vores første gasprank. Og ja, der kommer muligvis en toer. Yes, så like hernede under, kommenter hvad I synes om videoen. Og husk at subscribe til vores kanal. Og være opdateret på vores nye videoer. Så vi ses i næste video. Hej. Alright.